Velkommen til Gæt den rigtige pebernød. I den her video der skal jeg simpelthen til Fredericia for at fejre min morbrors 40-års fødselsdag. Og der vil jeg udfordre nogen fra min familie til at tage den her challenge op. Den her challenge, som kort sagt går ud på, at der ligger pebernødder foran dem, og så skal de vælge den rigtige. Hvis de ikke vælger den rigtige, så kommer den næste på banen. Men hvis de vinder, så vinder de altså også 100 kroner. Simplere, det bliver det ikke dog. Men inden jeg skal til Fredericia i morgen, tager jeg hjem til mine forældre og tager en overnatning hos dem til i morgen, fordi det er billigere. Plus jeg får min familie at se. You can fuck off! Yeah. Men nu er jeg fået pakket en taske og taget afsted med mine forældre. Jeg tog bussen til mine forældre, hvor jeg kom sikkert frem og fik set noget bold med min lillebror. Og nu er dagen kommet, hvor der skal spilles Gæt den rigtige pebernød. Men inden da, så skal jeg lige op og få trænet. Da jeg kom hjem fra træning, der tog jeg et bad, og så var jeg ellers klar til turen til Fredericia. Så er vi ready til at tage til Fredericia, hvor udfordringen med Gæt en pebernød kommer til at gå ned. Jeg har dem lige her. Skal vi rum. Nu er vi simpelthen kommet frem til Fredericia. Hedder det ikke det? Fredericia? Fredericia. Ja. Og jeg har taget fat i min lillebror og min fætter, og de sidder lige her. Ja. Så nu skal vi lave Gæt en pebernød, eller Gæt den rigtige pebernød. Grundlæggende så er det spillet mus. Så vi sætter en række med pebernødder op, og så skal gutterne en af gangen gætte hvilken pebernød jeg ikke tænker på. Hvis de gætter rigtigt, så vinder de 100 kroner. Hvis de gætter forkert, så får den anden muligheden. Lad os komme til det. Gutterne, de starter med at lave sten, saks, papir om hvem der får den første runde. Er det bedst ud af 1 eller bedst ud af 3? Bedst ud af 1. Bedst ud af 1. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ja, nu okay. Nej! Benjamin han vandt første runde. Lad os få åbnet pebernødden. Jeg vandt sgu ikke første runde, jeg vandt sten. Så her ligger der 6 pebernødder. Så Benjamin han skal undgå den pebernød, som jeg ikke tænker på. Er du klar? Lukker øjnene, bror, mand. Det kan han aldrig den der. Kom nu det! Okay, let's go. Okay. Du får ikke mulighed, så. Jo, prøv at tage den nu. Crazy! Nej, lad være. Kom nu! Benjamin han tog den pebernød, jeg pegede på, så nu er det Sammys tur. Han kigger væk. Han snyder. Du sørger for, at han ikke snyder. Hvor er det vildt senere. Fuck, det er sjovt. Nej, det er crazy. Nej, jeg bliver faktisk bange nu. Nej, jeg bliver bange nu. Nej, jeg ved det ikke. Vi får skal få den til, mand. Det er en 50. Nej! Er det rigtigt? Nej! Kom nu! Så Sammy han har vundet de 100 kroner allerede på hans første forsøg. Jeg har de 100 kroner klar på MobilePay lige her. Let's go. Kæmpe dubs, man. Ja. Det er lidt tom fornemmelse, vi sidder med her. Nu er jeg simpelthen kommet hjem igen. Efter en pissehyggelig fødselsdag, som bare var mega chill. Men med det twist, at min fætter han simpelthen vandt de 100 kroner. Kæmpe dubs, man. Bare ved at gætte sig frem til den rigtige pebernød. Det er en 50. Nej! Er det rigtigt? Nej! Yeah, boy. Ellers så var det alt for den her video. Hvis I godt kunne lide den her video, så gå ned og giv den et like og tryk subscribe og tryk på klokken, så du ikke går glip af mere fantastisk indhold for mig. Ellers så glædelig jul, og vi ses igen en anden gang. Bye bye.